Jeg skal snakke om isbjørn og det arbejde, som jeg laver på Berkeley, men også på Statens Naturhistoriske Museum, hvor jeg også hører til her, når jeg er hjemme i København. Men i hvert fald, det vi er interesseret i det her projekt, det er at forstå de tilpasninger, som isbjørnen har. Altså man kan sige, det er en af de arter i verden, en af de store pattedyrsarter i verden, der er mest unikt tilpasset et habitat, hvor der ikke findes særlig mange andre arter. Det er jo, den findes kun i højarktis, den lever for det meste ude på havisen, og spiser en meget, meget fedtholdig diæt. Så det er sådan, at isbjørn, de står, de står ved, hvad hedder sådan nogle åndehuller for sæler, og så spiser de primært sæler, og især sælspæk. Og de har et kolossalt højt kolesterolniveau i blodet. Så hvis man tager til lægen, som min far nogle gange gør, og får sit kolesterolniveau målt, så hvis man har værdier, som isbjørnen har, så vil man altså få at vide, at man var i meget høj fare for at få udviklet hjertekarsygdomme. Men de formår altså at leve med det alligevel, og det vi var interesseret i det her projekt, det var at forstå, hvad er den genetiske baggrund for de utrolige tilpasninger, som isbjørnen har til, den meget specialiserede levevis i højarktis. Og det, jeg arbejder med, det er DNA. Jeg sidder, når jeg er i Danmark, sidder på Center for Geogenetik inde i Statens Naturhistoriske Museum. Og ellers så sidder jeg og har siddet de sidste 2 år på Berkeley i USA. Og det, man kan sige med DNA, det er, at selvfølgelig fortæller det ikke kun noget om os som enkeltindivider, men faktisk kan man gennemtrævle DNA'et, og man kan finde ud af noget om sine forældre, men også ens bedsteforældre, og så videre. Så faktisk har det DNA, vi har i kroppen, det har hele vores udviklingshistorie i sig. Man skal bare lære, hvordan man kan læse det. Og det, der er med isbjørnen, det er, dens nærmeste slægtning er den brune bjørn, og der er en masse forskellige, ligesom vi har vores nærmeste nulevende slægtning, det er chimpansen, men vores hidtidige nulevende, eller nærmeste slægtning, det var neandertalerne, men de uddøde så for 35.000 år siden. Men heldigvis har vi for isbjørn, der har vi en nulevende nært relateret art, og det er den brune bjørn. Og der er nogle fysiologiske forskelle på de to arter. Man kan sige meget simpelt, altså isbjørn er hvid, og den brune bjørn er brun, men også det her med, at de har meget forskellige levevis. Den brune bjørn findes, jeg har faktisk et kort her, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Det her er et verdenskort, det er set fra oven, så det er fra Nordpolen, og der er en blå masse i midten, det er lidt svært at se, men det er, hvor isbjørnens udbredelsesområde. Og så det, der er brunt rundt om, det er, hvor den brune bjørn findes. Og der er altså nogle steder, hvor de ligesom ramler sammen, men ellers så er de meget forskelligt fordelt. Vi har den højarktiske isbjørn, og vi har den holarktiske brunbjørn, som ligesom også er omnivor. Så den spiser lidt af det hele, hvor, som jeg forklarede tidligere, så isbjørn er ret specialiseret i det. Den kan optage så meget fedtholdig mad. Så man kan sige, overordnet i det her projekt, da vi startede ud, og det vil jeg også lige forklare lidt om, der var man faktisk ikke klar over, om en isbjørn bare var en hvid brunbjørn, eller om det egentlig var en selvstændig art. Så vi var interesseret i at bruge DNA til at prøve at forstå, om det var en selvstændig art, eller om det bare var en specialiseret population af brune bjørne. Vi var også interesseret i, kan man sige, for at forstå de tilpasninger, der er til livet i højarktisk, så for at forstå den genetiske baggrund, bliver man nødt til at forstå inden for hvilket tidshorisont at de tilpasninger opstået. Så vi ville gerne vide, hvor gammel er isbjørn som art. Det vidste man heller ikke, da vi startede. Efterfølgende så finde ud af, okay, men hvad er den genetiske baggrund? Hvad er det for nogle gener, der gør, at isbjørnen ser så specielt ud, som den gør? At den er så unikt tilpasset liv i højarktis. Og så til sidst det her, det kommer lidt an på, om jeg løber over eller under tiden. Men det er det, som vi sidder og arbejder på nu, som jeg sidder og arbejder på Berkeley nu. Og det er, hvor vi kigger på, man kan sige, at isbjørn er blevet sådan en ikon for global opvarmning, for hvad der vil ske ved verden, hvad der vil ske ved højarktis. Men hvordan har den egentlig reageret på tidligere tiders klimaforandringer? Altså de klimaforandringer, der minder meget om det, vi går ind i nu, hvad der er projiceret til at ske i løbet af de næste 150 år på global plan. Så det her, det var de 4 store spørgsmål, som vi gerne ville besvare. Og vi har gjort, det er, at vi har samlet prøver fra rundt omkring i verden. Vores isbjørnmateriale, det er alt sammen fra Grønland, og det er, fordi vi samarbejder med det, der tidligere hed Danmarks Miljøundersøgelser, som jeg faktisk ikke ved, hvad hedder nu.
Men det er nu en del af Aarhus Universitet. Alt blev flyttet rundt for sådan et par år siden, så sådan, jeg ved ikke, hvad der har været. Men vi har fået prøver fra dem, og vi har fået prøver fra Grønlands Naturinstitut, og så har vi fået prøver fra naturhistoriske museer rundt omkring i verden af brune bjørne. Og måden, som vi får det grønlandske isbjørnemateriale fra, det er, at vi går ind og får prøver af de bjørne, som er kvotenedlagt. Så på Grønland, der har man, at man må nedlægge et vis antal bjørne i løbet af året. Og så har vi så været, jeg har været en del af nogle af en større ekspedition med nogle af mine kollegaer, der kigger på for eksempel kontaminantophobning i isbjørn, hormoner, stresshormoner i isbjørne, og så kiggede vi så på DNA. Og det er, at vi alle sammen tager op sammen, og er der, når isbjørnene bliver skudt, og så tager vi så en masse delprøver af de her isbjørne, som alligevel bliver nedlagt af de grønlandske fanger. Så det er rigtig fedt, at man kan ligesom få noget videnskabelig information ud af det også. Og det her billede, det er ikke et specielt godt billede, men det er bare for at vise, at der er nogen, som foretrækker at køre camo, når man er i felten, og det her, det er mig, som foretrækker, at jeg kan ses, i så fald, jeg bliver taget en isbjørn undervejs. Men det her, det er bare, der var simpelthen en bjørn, der var blevet nedlagt her i nærheden, og der sidder vi bare og tager en masse prøver. Her, der kan vi se, det her, det er fedtvæv fra isbjørnen, som jeg vil vende tilbage til. Det var pissekoldt, det var minus 40 grader den der dag. Men solen skinnede, og der var faktisk tre bjørne, en mor og to unger ude på isen, rigtig tæt på, hvor vi var. Det var sådan, så hele Scoresbysund, hele landsbyen kom ned for at tage billeder af det, mens vi sad der og tog prøver. Så det var ikke os, men det var isbjørnen, de tog billeder af. Men altså, det var super fedt at opleve. Og det vi så gør, det er, at vi tager de her prøver med hjem til København, og så bearbejder vi dem i laboratoriet. Og det her, det er de DNA-laboratorier, vi har på Statens Naturhistoriske Museum. Og det her, det er... man kan sige, det er sådan lidt kedeligt arbejde. Da jeg blev biolog, så var det fordi, at jeg gerne ville ud i felten og lave en masse feltarbejde. Og så har jeg fundet ud af, at man laver 2 dages feltarbejde, så sidder man 2 år i laboratoriet bagefter. Og så sidder man så efterfølgende et par år også og analyserer data, så det er bare overhovedet ikke, som jeg havde troet. Jeg tror, hvis jeg var klar over det, så var jeg i hvert fald ikke blevet, ikke blevet biolog. Jeg var i hvert fald ikke blevet ansat på universitetet. Men altså, sådan er det. Man skulle være blevet økolog i stedet for genetiker. Men så vi genererer genetisk data, og det ser mere eller mindre sådan her ud. Og det der er måden teknikkerne fungerer, det er, at vi får en masse korte stykker DNA ud. Og så skal vi simpelthen samle alle de her rigtig mange, det er faktisk milliarder af korte stykker DNA, sammen til at ligesom forme den genetiske arvemasse af hvert enkelt individ. Og det er noget, der tager rigtig lang tid. Det her data, det er noget, der er blevet behandlet i 2,5 år. Det har taget rigtig, rigtig lang tid, fordi vi havde så mange individer med det her datasæt. Men det kommer også tilbage til, fordi det har gjort, at vi er blevet scoopet mere end en gang, faktisk helt 3 gange på det her projekt, som har traumatiseret mig meget, os alle sammen. Men i hvert fald, så det her det genetiske data, det vi kan se, det er, at vi har en reference heroppe, deroppe i toppen, den her. Og så har vi alle de her DNA-sekvenser, som vi genererer, og dem skal vi så få til at matche for at få den genetiske profil af hvert enkelt individ. Så har vi den genetiske profil af rigtig mange individer, og så er det, vi sammenligner for eksempel den genetiske mangfoldighed, eller hvor stor forskellighed der er mellem populationer. Så, det første spørgsmål det er isbjørnen egentlig bare en hvid brun bjørn? Og da jeg læste biologi, der blev isbjørnen brugt som et eksempel på faktisk bare variation inden for en art. Og det var nu det her til venstre, det er det kalder vi et filogenetisk træ, og det viser bare slægtskabet imellem forskellige individer af brune bjørn og isbjørn. Og det her, der kigger vi på mitokondriel DNA, og mitokondriel DNA, det nedarves kun gennem moren, så det er ikke et signal fra både mor og fra far, kun gennem moren. Ligesom vi har efternavn i Danmark, som oftest nedarves gennem faren, så det her DNA, det nedarves kun gennem moren. Og der kan I simpelthen se, at der er brune bjørne heroppe, og de er nært beslægtet med brune bjørn hernede, og inden for den totale variation af brune bjørne, der er isbjørnene. Så isbjørnenes variation, deres genetiske variation, ligger inden for det, vi kender fra brune bjørne. Altså er isbjørne ikke en selvstændig art, de ligger inden for variation af brune bjørne. Så det lærte jeg, da jeg læste biologi. Og det er egentlig det, vi har vidst indtil for ganske kort tid siden. For så kiggede vi på det nukleære DNA. Og det er sådan, jeg ved ikke, hvor meget man kan se her, men her har vi en celle, og inde i cellekernen, der har vi den nukleære DNA. Det er det, der nedarves gennem både mor og far.
Ude i periferien af cellen, der har vi, det kan man ikke se, der er sådan nogle små dimser herude. De hedder mitokondrier, og det er dem, der genererer energien i cellen. Det er dem, der får cellen til at leve. Og de har deres eget selvstændige arvemasse, og det er den, der kun nedarves fra moren. Men når man kun kigger på det mitokondrielle DNA, der er måske 100-1000 gange så meget DNA af de der mitokondrier i forhold til det nukleære DNA. Det er meget nemmere at arbejde med. Men så kigger man kun på ét billede. Så når vi går ind og kigger på cellekernens DNA, det der nede af, både gennem mor og gennem far, så ser billedet faktisk meget forskelligt ud. Nu skal jeg lige se, det her det er vores mitokondrielle DNA fra det datasæt, som vi selv har genereret. Det her det er et træ, der minder meget om det, jeg viste før. Det, man skal tænke på, det er, at de her akser her, det er ligesom en uro, man har over en babykrybbe, så de her de kan bevæge sig selvstændigt. Og faktisk så har vi her, som jeg viste før, det bare viser bare, at der er en kæmpe variation inden for brunbjørn, og inden for den variation, der er isbjørnene. Det er det mitokondrielle datasæt, vi havde. Det, vi kunne se fra det, det var, at siden det blev publiceret, det som jeg lærte om, da jeg læste biologi, der har vi kunnet arbejde med det molekylære ur. Så vi kan sætte et tidspunkt på, hvornår populationer splittede fra hinanden. Og der kan vi simpelthen time, at splittet mellem isbjørn og brunbjørn på det mitokondrielle DNA er 150.000 år siden. Så det er ikke så lang tid siden, hvor at isbjørn, kan man sige ud fra det her, hvis man kun kigger på ét datasæt, er en selvstændig art. Så kigger vi på det nukleære data, og der kan I se, at det her træ det ser helt anderledes ud. Fordi hvor før, at det var en masse variation, der bliver mere og mere specifikt ned i isbjørnen, så her der har vi to grupper. Vi har den brune bjørn for sig, og vi har isbjørn for sig. Så når vi kigger på det DNA, der er nede af os, både gennem mor og gennem far, så er det to selvstændige arter, og de er faktisk genetisk meget forskellige fra hinanden. Da vi fandt ud af det, der var det sådan lidt, kan det virkelig være rigtigt? Fordi isbjørn er bare blevet brugt altid som eksempel på, at der er sådan en niche inden for en art, der bliver ligesom en selvstændig population. Så vi troede faktisk ikke rigtigt på det, og der gik sådan et par uger, hvor jeg sådan, det kan ikke være rigtigt, har vi analyseret det rigtigt, vi må køre det om, for det kan simpelthen ikke være rigtigt. Men det viser sig simpelthen, at de er to selvstændige arter, og de er genetisk meget forskellige fra hinanden. Så faktisk så kan man sige, at isbjørns og den brunbjørns evolution er, at isbjørnen er spaltet fra på et tidspunkt, og vi har alle de brunbjørne i verden her, og der på et tidspunkt er sket en opblanding imellem de to. Så det mitokondrielle DNA, der er en hund, en brunbjørnhund, der er gået ud og har parret sig med isbjørne, så kan man sige, at de har fået afkom, og på et eller andet tidspunkt er det mitokondrielle DNA det eneste, der er tilbage i isbjørnen. Det er brunbjørn mitokondrielle DNA. Så det her det fandt vi ud af, det må simpelthen være det, der er sket. Der har været en eller anden opblanding. Problemet var, 3 uger efter vi fandt ud af det, så udkom det her i Science, forsideartiklen, og der havde de det her, det er faktisk en figur derfra, og de havde kommet frem til præcis det samme. Og det var pisse ærgerligt, for vi havde siddet på de der data i 2,5 år, havde vi bare siddet og knoklet, for at få, vi arbejdede med 100 isbjørnindivider, hvor vi havde kortlagt hele genomet. Ikke? Det er virkelig meget data. Så kom det her ud, og det er sådan noget, vi går meget op i, om det er på forsiden eller ej, det er så latterligt, går vi utrolig meget op i. Og så er det Science, det er et rigtig godt tidsskrift. Og dem, der kom her i, de havde kun kortlagt 14 gener. Vi havde 20.000 gener. De havde 14 gener, de fik forsiden på Science. Pis. Så vi måtte altså i gang fra start, og så var det sådan, shit også, hvad der ellers af gode historie i de her data, fordi at hvis det her det kan komme i Science, nu er den købt, og det er jo sådan, man skal hele tiden, kan man sige, gå over de andre for at komme i. Så vi må videre til næste spørgsmål. Og heldigvis, så er der ikke konsensus, på trods af, at der er rigtig mange data, så er der ikke konsensus om, hvor gammel isbjørn er som art. Det var vores andet spørgsmål. Og det her, det er den første figur fra Science-artiklen. Så kom der en artikel lidt senere samme år. Det her var anden gruppe. Så vi vidste, da vi startede, der var der 3 konkurrerende grupper. Og vi troede selvfølgelig, at vi ville komme først. Selvfølgelig ville vi det, fordi vi var så mange, der arbejdede på det her. Men altså først kom Science-artiklen, og så kom der en artikel i PNAS. Der var 2 af grupperne, der nu var kommet os i forkøbet. Men det, der var fedt, det var, at den ene gruppe havde beregnet, at isbjørn som art, splittet mellem isbjørn og brunbjørn, var sket for 600.000 år siden. Den anden artikel, der kom 2 måneder senere, havde beregnet, at splittet mellem isbjørn og brunbjørn var for 4-5 millioner år siden. Så heldigvis var der ingen konsensus. Og som jeg fortalte lige i starten, så hvis vi skal prøve at forstå isbjørns unikke tilpasninger til Arktis, så bliver vi nødt til at forstå
over hvor lang en periode er det sket? Altså snakker vi 100.000 år, eller snakker vi millioner år? Det har stor betydning for vores forståelse for, hvor hurtige arter tilpasser sig til ny levevis og nye habitater. Jeg var på Berkeley på det her tidspunkt, og så er der en, som jeg deler kontor med, som hedder Kelly Harris, som er PhD-studerende og super cool. Hun er matematiker og statistiker, og det er jeg ikke. Jeg er biolog, jeg forstår ikke halvdelen af, hvad hun siger. Hun snakker kun i, hvad hedder det, i sådan nogle ligninger, hver gang hun giver en talk, så jeg kan slet ikke følge med. Men i hvert fald, hun havde udarbejdet en ny, rigtig smart metode. Og det er hendes metode, man kan sige, som udgangspunkt havde hun udviklet den for at forstå menneskets evolution. For at forstå menneskets evolution, da vi vandrede ud af Afrika og blev til forskellige populationer rundt omkring i verden. Dem, der tog til Asien, dem, der tog til Europa, dem, der tog til Australien. Og vi kunne så bruge hendes metode på isbjørn og brunbjørn, som minder rigtig meget og menneskets evolution, kan man sige, det er, at der er mange populationer, der ligner hinanden meget. Og det, hun gør, det er, at man kan se, at det her det er en streng af DNA. Og der har vi som udgangspunkt fire basepar, G, A, T og C, som vi kan læse. De her, kan man sige, to sekvenser, det er fra to forskellige arter. Eller fra to forskellige individer. Man kan sige, på et tidspunkt har de haft helt samme sekvens. Så de, som tiden er gået i de her populationer, hvis man kan sige, at hvert individ kommer fra hver sin population, en isbjørn og en brunbjørn for eksempel, så på et eller andet tidspunkt, så ophober der sig mutationer, og det sker med en eller anden given rate. Hvis der er rigtig langt imellem mutationerne, så er der ikke gået særlig lang tid, siden de to populationer splittede fra hinanden. Fordi man kan sige, at hvis mutationerne sker med en vis rate, så jo længere tid der er gået, siden populationerne spaltede fra hinanden, jo flere mutationer vil der være. Så jo kortere de her stykker er mellem mutationer, man kan se, de her to individer er forskellige her, og de er forskellige her, jo kortere de stykker er, jo længere tid er det siden, at man var samme population. Fordi at der har været tid til at ophobe forskellige mutationer i de forskellige populationer. Så hun fandt simpelthen ud af, at ved at bruge de her længder af ens DNA imellem arter, så kan man matematisk beregne, hvornår arter eller populationer er splittet fra hinanden. Og det vi så fandt ud af, det var, at det her det er en opsummering af kan man sige, hele isbjørnens udviklingshistorie. Og det vi fandt ud af, det er, at her der har vi den population, der har været, inden isbjørnen blev til en selvstændig art. Det er det, der har været, inden der var brunbjørn og inden der var isbjørn. Så på et tidspunkt, så er der sket en opspaltning. Og der finder vi altså, at tidspunktet for det er under en halv million år siden. Isbjørnen er altså en af de mest recente, en af de nyeste arter i verden overhovedet af de store pattedyr. Det er meget, meget kort. Normalt så siger man, at en ny art udvikler sig hver 1-2 millioner år eller sådan noget. Så det der med kun at være et halv million år gammel, det er virkelig recent. Altså det er virkelig ikke for så lang tid siden. Noget andet vi så, det er, at isbjørnen populationsmæssigt, det er bredden, det er sådan ligesom populationsstørrelsen. Og her der populationsmæssigt, der er den ret smal i forhold til den brunbjørn. Altså har isbjørnen altid været en mindre population end den brunbjørn. Der har altid været flere brunbjørn, end der har været isbjørn. Og så til sidst, så ser vi, at der har været masser af opblanding imellem de to arter, efter de spaltet fra hinanden. Det ved vi også fra mennesker og neandertaler. Jeg ved ikke, om I har hørt, der kom et studie ud for et par år siden, som fandt, at europæere primært har neandertal-DNA i sig op til 4-5%. Europæere og asiater. Det har afrikanere ikke. Og lidt på samme måde kan man sige, at brunbjørne har en masse isbjørn-DNA i sig. Så der fandt vi altså, at der har været genetisk opblanding imellem de to arter, efter de er splittet fra hinanden. Og det er også noget, man som, da jeg var biologistuderende, at jeg aldrig rigtig havde forstået. Jeg tænkte altid, nå, så bliver man to forskellige arter, og så det er det, så er man forskellige arter. Men for rigtig mange, der er der masser af opblanding, der går frem og tilbage i 100.000 vis af år, inden at de sådan for alvor bliver forskellige arter. Det ser vi altså også hos isbjørn. Og det, der er interessant ved isbjørn, det er, at der er en kæbeknogle, der blev publiceret for et par år siden. Den er 110.000 år gammel. Og det ved vi, fordi den er blevet dateret. Så vi ved, at den er 110.000 år gammel. På samme knogle er der blevet tjekket isotopsammensætning. Og med isotopsammensætning, så kan man finde ud af, om et dyr spiser primært marin føde, eller om det spiser primært terrestrisk føde, altså føde fra landjorden. Og for den her kæbeknogle, der ved vi, at isotopsammensætningen viser, at det har været en marin diæt.
altså en diæt, som isbjørnen har i dag. Og det, at den er 100.000 eller 110.000 år gammel, og den er fundet på Svalbard op i Nord-Norge, hvor vi ved, der på daværende tidspunkt var arktisk klima, det vil sige, at for 110.000 år, der var isbjørnen færdigudviklet, kan man sige, når vi kigger på diæt og på, tilpasninger til høje Arktis. Så den evolutionstid, der har været, hvorved isbjørnen kunne nå at blive så specialiseret, den er meget kort, for den er faktisk kun fra under 500.000 år og til den her knogle for 110.000 år. Altså vi bevæger os inden for 200-300.000 år, hvor de her tilpasninger er sket. Og det er ret specielt. Det, er meget, det kan godt være, at man tænker sådan 100.000 år, det er jo ret meget. Men altså inden for det, at der opstår nye arter, så er det kolossalt hurtigt. Vi ved, at den her opblanding imellem isbjørn og brunbjørn er sket for ret lang tid siden, fordi når vi kigger på nuværende individer, så viser de ikke noget opblandingssignal. Så kan vi ikke se det mere, når vi kigger på den genetiske sammensætning. Og det her, det er en figur, hvor hvis vi kigger helt op i toppen, det her, det er egentlig bare, at man har alle sine individer, så hvert individ er sådan en søjle her. Og der kan man have en høj eller en lav sandsynlighed for at være brunbjørn eller for at være isbjørn. Og det man kan sige, det er, at alle dem, der er isbjørn, det er alle de blå individer her, de er alle sammen op fra Grønland, de er alle sammen med 100% sandsynlighed af de isbjørn. Der er ikke noget af dem, der er ikke noget af deres genetiske materiale, der er brunbjørn. Ligeledes ser vi, at for alle brunbjørn er der intet af deres genetiske materiale, der er fra isbjørn. Så den opblanding, der er sket, er for lang tid siden. Den er for flere 100.000 år siden. Det er ikke en opblanding, der sker lige nu. Så var vi interesseret i det tredje spørgsmål. Og det her, der kan man sige, det her, det var ligesom der, hvor vi havde en masse data, som vores konkurrerende grupper ikke havde. Og det var, at vi var interesseret i at kigge på, hvad er det for nogle gener, der er bestemmende for isbjørnens tilpasninger. Og der kunne vi kortlægge genetisk de 20.000 gener. Vi har også som mennesker omkring 20.000 gener, der bestemmer, kan man sige, der koder for alle de proteiner, vi har i kroppen. Det gjorde vi ligeledes med isbjørn. Og måden, vi fandt ud af, hvad der var hvilket gen, det var, at vi sammenlignede med hundegenomet, så arvemassen fra hund, der var blevet kortlagt, og fra pandaen, der blev kortlagt i 2010. Og her der var vi især interesseret i at forstå, hvad er det for nogle gener, der gør, at isbjørn kan klare et så højt kolesterolniveau. Man kan sige, at for isbjørn, der er fedt en så vigtig del af dens levevis. Ikke nok med, at den spiser fedt, man kan sige, selv fra isbjørne er helt små, når de... Hedder det diger på deres mødre? Hvad er det, det hedder? Ja, nå. Anyway, morens mælk er 27% fedt. Det er virkelig, altså det er virkelig meget fedt, der i mælken. Bagefter, når de ikke længere får diger, hvad er det hedder? Det lyder mærkeligt. Det lyder mere som sådan noget, der holder vand inde eller ude. men i hvert fald, når de så går over til at spise fast føde, Så vælter de altså over i den her, så går fra 27% fedt i mælken. Det er altså, når man tænker på en piskefløde, hvad det er 36% eller sådan noget. Altså det er rimelig tykt. Det kan jo piskes og skummes. Og så går de altså over til at spise den her marine diæt, hvor de primært spiser sælspæk. Og der har de så igen masser af fedt i blodet, og det har de så hele livet. Derudover så har de nede under deres pels har de et fedtlag, der kan blive op til 11 cm tykt, og det er selvfølgelig for at isolere mod kulden op i højarktis. De har også en masse fedt rundt om de indre organer. Og så til sidst en anden ting, der er meget vigtigt, det er, at man kan sige, at isbjørnen lever i en gold ørken. Der er masser af havvand op i Arktis, men der er ikke noget ferskvand. Så alt det vand, som isbjørnen får, det er metabolsk vand. Så det er fedt, når det bliver nedbrudt, så er vand et biprodukt. Og det er det, der gør, at isbjørnen får vand. Det er faktisk det samme, som kameler bruger med deres, pukler. De har ikke vand i puklen, men de har fedt, som når det bliver nedbrudt, så bliver det omdannet til vand. Så det er metabolsk fedt. Så det er fedt i det hele taget er virkelig vigtigt for isbjørnens udviklingshistorie. Så det vi gjorde, det var, at vi kortlagde de 20.000 gener inden for isbjørn, og så tog vi tilsvarende og kortlagde 20.000 gener inden for brunbjørn. Og så sammenlignede vi generne. Og så kiggede vi på, hvad er det for nogle gener, der har været under størst selektion i isbjørn. Og så kiggede vi specifikt på de gener for at se, om vi kunne forstå, om der var en eller anden biologisk indsigt i hvert enkelt gen.
Så nu viser jeg ved, at i en talk må man aldrig vise tabeller, men det gør jeg alligevel. Det her, det er de top 20 kandidatgener, der har været under stærk selektion hos isbjørnen. Og vi har kigget på nogle forskellige ting. Så det er de her værdier, som er til højre. Blandt andet så kigger vi på, hvilke gener er der hos brunbjørn og isbjørn, hvilke gener er mest forskellige. Hvad for nogle sekvenser er mest forskellige, når vi kigger for eksempel på genet for TTN, som er det øverste gen. Det har en meget høj, kan I se, en FST-værdi. Ej, det er ikke fordi, man skal sidde, det er ret kedeligt at gennemgå tabeller, men i hvert fald vil jeg bare lige sige, at det her det er en høj værdi. Det vil sige, at de to sekvenser fra brunbjørn og isbjørn er rigtig forskellige. Meget, meget forskellige. Det vil sige, at der har ophobet sig en masse mutationer, som gør de forskellige fra hinanden. Noget andet, vi kiggede på, det er, hvor ser vi stor variation hos brunbjørn, men ingen variation hos isbjørn. Og det er fordi, hvis der er et gen, der har været under selektion, så kan man sige, at der kun er enkelte varianter, der er gode nok. Så hvis der er et eller andet gen, der er betydende for, at vi kan overleve, så er det måske en eller to varianter, der gør, at vi kan overleve. For en anden art, der ikke er under samme kan man sige, stress over at skulle tilpasse, så kan man have en masse varianter. Det er lige meget, det gør ikke nogen forskel. Så vi var interesseret i de gener, hvor der er meget lidt variation hos isbjørn, men stor variation hos brunbjørn. Det var ligesom for at kunne pejle os ind på, okay, det kan være, det er et gen, som er vigtigt for isbjørn, men det er ligegyldigt for brunbjørn. For isbjørns tilpasninger. Og her der fandt vi faktisk nogle rigtig interessante gener. Lystgenet, det er et gen, der koder for, det ændrer pigmentering. Altså i de genvarianter, vi kender af lystgenet, der ved vi, at det giver en lys fænotype. Det giver hypopigmentering, og det er albinisme. Det kender vi fra mennesker, og vi kender det fra andre modelorganismer. Vi kender det fra fisk, vi kender det fra køer, fra mus, fra rotter og fra mink. Og når vi går ind og kigger på selve sekvensen af det her gen, så det her, det er, her der har vi lystgenet, og det her det er gensekvensen, og der har vi kigget på 20 forskellige pattedyrsarter. Det er bare for at se, sådan, hvad cirka sekvensen. Og der kan vi se, at hos isbjørn, det her det er de mutationer, der findes hos isbjørn. Der er 1, 2, 3, der er 7 i alt. Det er mutationer, der er fixerede, det vil sige, der er de alle isbjørne har den her ene mutation. I det her tilfælde har de 7 mutationer. De findes ikke hos brunbjørn, de findes ikke hos panda, og de findes ikke hos mennesker. Så det var de tre udgrupper, vi kiggede på. Men isbjørnen alene, alle 100 individer, vi kiggede på, har den her ene variant med de her 7 forskelligheder, som ikke ses hos nogle af de andre arter. Når vi går ind, og så kan vi forudsige, hvorvidt det har en funktionel, hvorvidt det ændrer genet på den ene eller på den anden måde, der kan vi se, at to af dem, og det er dem, der har en hvid prik her, to af dem kan vi forudsige, og det gør vi med nogle matematiske beregninger, to af dem ændrer proteinets funktion. Altså ser det ud til, at det her gen det har været ret vigtigt. Og fordi at vi kender genet fra andre modelorganismer, så er det sandsynligvis det, der gør, at isbjørnet er blevet lyst eller hvidt. Der er et eller andet, det er koder for, de pigmentkorn, som vi har i for eksempel mørkt hår eller i mørk hud. Der er et eller andet, der er gået galt i isbjørnen, der er slet ikke pigmentkorn i håret. Og det er sandsynligvis det her gen, der er grunden til det. Så det var ret spændende. Noget andet, vi kiggede på, det er også, hvad er det inden for de her gener, der under størst selektion i isbjørn? Hvad er det for nogle funktionelle kategorier? Altså, hvad er det for nogle, hvad er generne, hvad er det, de koder for, hvad er de involveret i for nogle funktionelle processer. Og der ser vi fire, her der kigger vi kun ud på kasserne ud til højre. Og der kan vi se, at det er fedtvævsudvikling, som jo er rigtig interessant i forhold til, hvor vigtigt fedt er for isbjørne. Det er udviklingen af hjertet, det kommer jeg også lige tilbage til. Og så er det sådan noget med blodforstørkning og noget, der har med musklers udvikling at gøre. Men i hvert fald så ser vi, hos isbjørn er der 4 kategorier, der er beriget for. Så de gener, der er under stærk selektion, de findes især i de her 4 kategorier. Blandt andet fedtvævsudvikling, og det er jo interessant. Det skal siges, at de her funktionelle kategorier, vi gjorde præcis det samme med brunbjørn, og der så vi ingen af de her. Normalt i alle de studier, der har været, hvor man kigger på gener, der ligesom har gør, at en art tilpasser sig til et nyt område, det er især inden for mennesker, man har gjort det, der ser man ofte sådan nogle immunrelaterede gener. Men det, at vi ser gener, der er relateret til fedtvævsudvikling, det var især interessant for isbjørnen. Og det her, det er bare for at gå tilbage til tabellen og vise, at 9 ud af top 20 generne er involveret i
på en eller anden måde med hjertekarfunktion. Vi ved ikke, hvad det er, fordi det her, det er lidt svært at selvfølgelig at lave sådan nogle common garden undersøgelser med isbjørne, hvor man, kan man sige, hvad er det, når man ligesom avler på en art, det kan man gøre med små planter eller med fisk eller sådan noget, der har en ret høj generationstid, men med isbjørn selvfølgelig, det er ikke noget, vi kan. Så vi ved ikke præcis, hvad generne gør, men vi ved fra menneskestudier, at de her har et eller andet at gøre med, med hjertekarsygdomme, især overforkalkning. Og det er jo interessant, fordi at når man har et så højt fedtindtag, som isbjørnen har, så ved vi for os selv i hvert fald, at når man har højt kolesterolniveau gennem hele livet, så kan man få hjertekarproblemer, man kan få overforkalkning. Men det har isbjørnen altså ikke. Og det lader til, at der er nogle af de her gener under allerstærkest selektion, der kunne have noget at gøre med, at de kan overleve. Så det sidste her, som jeg lige vil sige med gener under tilpasning, det er et, og det var ret interessant, det her det kom op som det her, det er altså et af de, nummer to på vores liste, over 20.000 gener, det her nummer to, det er det, der altså viser allerstærkest signal, eller selektionssignal i isbjørn overhovedet, det hedder APOB. Og det kender vi fra andre organismer, det kender vi fra mennesker, og fra, vi kender det også fra mus og rotter især, og det er nogle forsøg, hvor at man ved, at varianter inden for det her gen, gør, at individer bliver fede. Og APOB, det koder for, det hedder apolipoprotein, og det er det, der hæfter sig på lipider og på kolesterol i blodet, og gør, at de fjernes, lipider og kolesterol fjernes fra blodet. Så det, at der er et stærkt selektionssignal i lige netop det gen, der koder for lige netop det, der binder på lipider i blodet, hos en art, der har så højt kolesterol og lipidniveau i blodet. Der er et eller andet der, der er interessant. Og nu skal jeg lige se her. Nu viser jeg lige, det her det er en, ligesom vi så med lysgenet, det er præcis det samme her. Der har vi hele, hele sekvensen for genet, og der har vi, at der er 9 steder, hvor isbjørn har en variant, vi ikke ser hos mennesker, vi ser ikke hos panda, vi ser den ikke hos brunbjørn. Og alle individerne er fixeret for de her varianter. Alle isbjørneindividerne har den samme genvariant. Der er ingen variation overhovedet. Det ser vi ikke hos brunbjørn. Der er kæmpe polyver. Der er masser af variation i det her gen. Ikke hos isbjørn. Altså er der kun den ene variant, der er god nok. Og fordi det er i APOB-genet, som vi ved koder for den her apolipoprotein, der sætter sig på lipiderne, Så man kan sige, vi ved faktisk ikke, hvad det er, det her gen gør lige hos isbjørne, men i hvert fald så har vi tænkt os frem til, at det muligvis er et eller andet, der gør, at lipiderne kan fjernes hurtigere fra blodet. Og det gør, at isbjørne altså kan klare sig med den her enormt fedtrige diæt, og alligevel have, kan man sige, ikke have nogen, af hvad vi ved, ikke nogen problemer med hjertekarsygdom eller overforkalkning. Og det, der er interessant med at kigge på sådan nogle gener her i, man kan sige, at isbjørnen har udviklet sig til, at det at være fed er okay. Altså, den klarer det at være fed rigtig fint. Det gør vi ikke lige så godt som mennesker. Men det, at vi har fundet et gen under stærk selektion i isbjørn, som vi også kender fra mennesker, det giver sådan en meget god indikation af, altså det er i hvert fald helt sikkert et gen, som vi er interesseret i at kigge nærmere på. Og jeg har snakket med nogle kollegaer over i USA om, at det næste skridt, både med lystgenet, der koder, som vi mener i hvert fald kan være grunden til en isbjørn hvid, og med APOB, det er, at vi skal lave nogle transgene mus, hvor vi arbejder specifikt med de mutationer, som vi ser hos isbjørn, for at se, om de har en eller anden påvirkning. For eksempel kan vi meget hurtigt kunne se, om det er lystgen, om det rent faktisk er det, der gør, at isbjørn er hvid. Men der går lidt tid endnu, fordi det koster mange penge, og vi skal lige finde nogen, der gerne vil. Jeg har ikke selv lavet transgene mus. Men det er i hvert fald næste skridt på vejen. Og så gør det også, at det ligesom leder os hen til de gener, der kan være interessante at kigge på inden for mennesker, inden for fedme i mennesker, og især med de livsstilssygdomme, der er med for højt fedtindtag, med overforkalkning og hjertekarsygdomme, som er et rigtig stort problem også i Danmark. Men i hvert fald, det er det, som jeg har siddet og brugt de sidste par år på. Så vi har altså fundet frem til, ved at kigge på DNA-data, så kan vi simpelthen sige nu, isbjørn er under 500.000 år gammel. Faktisk kan vi sige, at den er under 350.000 år gammel. Men det er noget, jeg ikke har snakket så meget om. Men det er, at der er en masse fejl, der ophober sig, når man sekventerer data. Så fordi at de her fejl ophober sig, så ser det ud som om, der har været mange flere mutationer, end der egentlig har været. Og det skubber divergenstiden, altså den splittid, langt tilbage.
Så faktisk så ser det ud til, at det er endnu kortere end under 500.000. Altså vi arbejder med omkring 360.000 år siden, at isbjørnen opstod som art. Så det er virkelig kort. Noget andet, som vi ved, det er, at isbjørnen har haft en meget mindre populationsstørrelse, at generne hos isbjørn har været under stærkere selektion end hos brunbjørn, og der har været opblanding imellem de to arter, efter de spaltede fra hinanden, indtil for i hvert fald 100.000 år siden. Så har vi så også fundet de gener, som vi mener koder for den hvide pels hos isbjørn, og som vi mener gør, at isbjørnen kan klare en så fedtholdig diæt. Så det kommer ud i næste måned, og vi håber meget, nu viser jeg her, at vi får forsiden. Det kom ud i et tidsskrift, der hedder Cell, som er super fedt. Det er bedre end Science. Science ville ikke have vores artikel, så vi tænkte om, så prøver vi Cell i stedet. Og det er jo sådan noget, ja, man går helt åndssvagt. Jeg kan huske faktisk, da jeg begyndte at læse, der sad jeg og skrev speciale, og så sad jeg på en afdeling, faktisk med ham med de afrikanske pattedyr, som min historie startede med. Sad på en afdeling og skrev speciale, og så var der en, der skrev PhD. Og han hedder Eske Villerslev, og han er også medlem af Videnskabens Selskab. Og så sad jeg til en middag med Eske, og så sagde han til mig, hvad er det, du laver? Hvad er det, du laver med dit studie? Og så sagde han, nej, jeg vil gerne redde impala-antilopen, som var det, jeg arbejdede med på det tidspunkt. Så sagde han, redde antilopen? Altså, Eline, du skal tænke, publikationer, publikationer, publikationer. Og jeg sad og tænkte, hvem er du, og hvad er det, du snakker om? Og her sidder jeg selv og går mega meget op i, om man publicerer det ene sted eller det andet. Men der kan man se, at det er det, der sker af at være forsker. Det er simpelthen så forfærdeligt. Nå, men i hvert fald. Så det her, det udkommer i næste måned, og det glæder vi os rigtig meget til. Og det her, det er nogle af Carsten Evang, som er en grønlandsk naturfotograf. Nogle af hans fantastiske billeder, som vi har fået lov til at låne. Så der, her har jeg bare lavet nogle dummier af, at vi måske får forsiden. Det ved vi først 8. maj. Men i hvert fald, så vil jeg fortælle jer. Lige for at gå videre, fortæl jer kort om det arbejde, som jeg er i gang med nu, som jeg synes er rigtig spændende, og som også har rigtig store implikationer. Det er det med at forstå, hvordan isbjørnen reagerede på tidligere tiders klimaforandringer. Spørgsmål nummer 4. Hvordan har isbjørnen reageret på tidligere tiders klimaforandringer? Og som jeg startede ud med at sige, så bliver isbjørnen jo brugt som globalt ikon for klimaforandringer, og hvordan i det hele taget højere temperaturer og vandstandsstigninger osv. vil ændre ikke kun Arktis, men hele vores verden. Det, der er vigtigt at vide, det er, at de forudsigelser, der er omkring isbjørnens fremtidige overlevelse, er baseret på kortvarige data. Og for kortvarige data, der mener jeg data, der ikke spænder sig over særlig lang tid. Det er det er adfærdsundersøgelser, det er nogle genetiske undersøgelser, og det er også kontaminantundersøgelser og så videre, men det er baseret på måske 20, 30, 40, 50 års data. Det vi er interesseret i, det er at kigge over evolutionær tid, altså over tusindvis af år. Og se, vi ved, at der har været tidligere tiders klimaforandringer, der minder meget om det, vi går ind i fremtiden. Og spørgsmålet er, hvordan reagerede isbjørnen på det? Og det her, det er en klimakurve over de sidste 50.000 år. Der har vi nutiden ud til højre, og vi har fortiden fra 50.000 år ud til venstre. Og det her, det er fra en af de grønlandske iskerneboringer. Og den her kurve, den viser bare temperaturer, hvordan de har fluktueret over tid. Så vi har den sidste mellemistid her. Tilbage i tiden, så går vi ind i vores sidste istid for omkring 25.000-15.000 år siden, og så bevæger vi os så op i den nuværende mellemistid i det, der hedder Holocen. Og der er der en periode, som især er interessant, og det er den her periode fra 6.000-8.000 år siden. Og der har vi data fra både Øst- og fra Vestgrønland. Og der ved vi, at isen på Østgrønland lå 1.000 meter længere mod nord, end den gjorde i 2008. Altså, at den store haviskappe, der er, den har været væsentligt mindre, og at den mængde, det har været mindre, minder om det, der er projiceret til at ske om cirka den nærmeste fremtid, inden for de næste 150 år. Og vi er interesseret i at prøve at kortlægge genetisk, hvordan isbjørn reagerede på den her tidligere tiders klimaforandring, for bedre kunne sige noget om, hvordan vil den reagere på den nuværende globale opvarmning. Og det er sådan noget, som er interessant, fordi at for eksempel verdens naturbevaringsorganisation IUCN har været ude og sige, at klimaforandringer er den væsentligste trussel mod isbjørnens fremtidige overlevelse overhovedet, men igen, det er baseret på kortvarige data og ikke data over evolutionær tid.
Det er faktisk den eneste art nogensinde, hvor man har hævet, kan man sige, trusselsniveauet af arten alene på baggrund af fremtidige projiceringer frem for, hvordan arten har det lige nu. Så vi er interesseret i at kunne skærpe de fremtidige projiceringer. Måden vi har genereret de data, de er alle sammen genereret her, det er mig selv, der har genereret dem på Statens Naturhistoriske Museum, det er, at vi har samlet museumssamlinger og fået gamle bjørne, som vi sammenligner med nulevende isbjørne. Og det her, det er bare for at vise den fantastiske samling, der er på Zoologisk Museum inde i, ude på, hvad hedder det, på Nørre, hvis I nogensinde får chancen for at komme derud. Det er virkelig fantastiske magasiner. Men vi har simpelthen fået prøver fra 10.000 år gamle isbjørne. Og det man skal sige, som jeg sagde før, isbjørne, de overlever ude på havisen, de lever og de dør ude på havisen, så det er meget, meget sjældent, man ser, man finder gamle isbjørne. Vi har været så heldige at få fat i den eneste gamle population af isbjørne fra de nysibiriske øer. Den er 10.000 år gammel, den her. Det er fra en køkkenmøding, hvor der ligger en masse isbjørnknogler. Så var der en russisk arkeolog, der var der i midten af 80'erne og samlede alt materialet ind, og så var der for et par år siden i Sankt Petersborg. Hov, er der timer på? Sankt Petersborg, og kunne så samle de her 10.000 år gamle knogler. Igen tilbage i laboratoriet, det var slet ikke det, jeg havde håbet, da jeg blev biolog. 2 år har det taget at generere de her data, mens jeg har været frem og tilbage mellem USA og Danmark. Så det vi har nu, det er, at vi har isbjørnepopulation, vi har genetiske hele arvemassen fra 10.000 år gamle bjørne, og vi har de nuværende bjørne, som er det, jeg snakker om i det tidligere studie. Så sammenligner vi den genetiske mangfoldighed før og efter den her klimaperiode, der ligner det, vi går ind i. Og så ser vi, hvordan, om der har været en genetisk respons på den klimaforandring. Og det forventer vi, der har, men vi aner det ikke. Det finder vi ud af. Det er noget, vi sidder og arbejder med nu. Så det bliver spændende. Jeg kan se, at jeg kun har snakket i 41 minutter, og nu er jeg allerede færdig. Men I må altså endelig spørge. Men i hvert fald, det der er vigtigt selvfølgelig med sådan noget her, det er at fortælle, at det ikke kun er mig, der har lavet arbejdet. Det er, hvis der er nogen andre, der nogensinde får at vide, hvis jeg står her og siger, at det kun er mig. Men vi er 3 større grupper. Beijing Genomics Institute, der er verdens største sekventeringscenter. Det ligger i Shenzhen i Kina. De har været stærkt involveret, og det er dem, der har stået for den største del af sekventeringsarbejdet til alt det DNA, vi har. Alle analyserne har vi kørt over på UC Berkeley, hvor jeg sidder nu, og så er vi også er der også et par stykker, deriblandt Eske Villerslev på Center for Geogenetik. Og det er også vigtigt selvfølgelig at sige tak til de prøver, som vi har kunnet få fra det, der tidligere hed Danmarks Miljøundersøgelser, som jeg ikke helt er klar over, hvad hedder, Institut for Bioscience på Aarhus Universitet, og Grønlands Naturinstitut, og så har vi også fået brunbjørnprøver fra et universitet op i Alaska. Men i hvert fald rigtig spændende ting, vi kan sige med DNA. Det her, det er kun én art. Isbjørn og brunbjørn også. Jeg har arbejdet med rigtig mange forskellige arter. Men det her, det er i hvert fald et rigtig fedt studie i, hvordan man kan kigge på en art, som man kan, en vild art, man ligesom kan bruge som model for tilpasning til et nyt område, en ny levevis, inden for så kort tid. Hvordan er det, de mekanismer fungerer, der gør, at man overhovedet kan indtage noget som højarktis, som er en kan man sige, en ørken uden vand, virkelig koldt, hvor man kun kan spise selvfedt. Altså, det er utroligt, at nogen art overhovedet kan indtage sådan et område. Ja, så tak fordi I lyttede. Dem, der stadig vågne.